Hej så, velkommen til den her video. I dag skal vi lave sådan noget jelly beans challenge med mig. Og det går ud på, at vi ser nogle videoer, som hedder Try Not To Love. Og så, hvis vi griner, skal vi spise en af dem her. Ja, dem kender jeg godt. Vi kunne ikke få fat i nogle beanbus, så vi tog dem, og det var nok det bedste. Men der er også kaffe i sig. Der er kaffe, og så er der ostekage med jordbær. Den er faktisk... Og vi viser ikke videoerne, så I må skrive kommentarer, hvis I synes, vi griner. Og hvis I gerne vil se videoerne næste gang. Ja. Og om I vil se mere til mig. Let's go! Hvad får du? Monkey og lækker, og jeg får apple. Jeg får jordbær 3. gang i træk. Vi lavede den også før, men det var en dårlig video, så den er slettet ud. Er den nøgen, den her baby? Nej. Aggressiv. Ja. Hun lader også en bold på et eller andet sted, så skulle hun slå til den med et bat. Og så bang, så rammer hun bolden. Ja, folk er ligeglade. Okay. Tag en. Du griner. Nej! Hvad har du gjort på sagen? Lyserød. Den der westbøl, den er okay. Ja, den fanger mig. Hvorfor nu lader vi bare nogle køer, så hvis vi griner, så tager vi bare en. Hvad er der galt med ham? Står han bare stille? Han står bare stille, og han gør ikke noget. Midt på en basketbane. Midt i kampen. Står han bare helt stille. Helt sindssygt. Og så når de andre får kontra, så bliver han bare stående. Tumpe. Den var også lidt. Jo. Ja, så bliver den vugget med en hundmand, der står. Var det et grin? Skriv i kommentaren, hvis I synes, det var et grin. Skriv A, det var et grin. Skriv A, det var et grin. A, det var et grin, og B, det var ikke et grin. Okay? Mm. Skills. Ej, vi har også fået noget at skylde ned med, hvis det skulle blive dårligt. Jeg synes faktisk ikke, det er noget bedst. Fat guy. Fat guy, kom vi tager det. Jeg griner. Skal jeg 2? Jeg har fået kaffe. Jeg har fået kaffe. Det er kaffe, og det er lemon. Kaffe. Nu tager jeg kaffe. Det er sgu lige så bedre. Jeg tager en ny. Jeg synes ikke, der er så meget griner i på den her. Det er en weekly citron. Okay. Altså. Du finder lige en ny, okay? Brug den der. Nej, den der. Og var det Lukas? Shit. Oh, Jesus. Hvad fanden regner det egentlig? Ja, de kører bare. Det er jo dummere og dummere, det der. Spurt.
hvor han det. Og marshmallow. Jeg fik den lige. Hvorfor kan jeg ikke samle den op? Nå okay, det var det for den her video. Så ja, Husk at subscribe, like, og så vil vi blive rigtig glade. og hvis I får et like, hvis vi får 20 like, Hvis vi får 20 likes, nej, 15 likes, så laver vi en til video, mere hvor jeg er med i. Og måske også en lille men det kommer an på. ja. Hvis du har lige på en jordbær, bye bye!